70 år har Bygma leveret byggematerialer til alle de kloge hoveder og hænder, der bygger vores samfund. Vi leverer byggematerialer til boliger, skoler, kontorer, sportshaller. Ja, alle de bygninger, der danner rammen om vores liv. Alt stort starter et sted. Og vores historie begynder, da Bygmas grundlægger Lars Børge Christiansen, også kendt som BC, bliver ansat i Almar Vennert, en svensk familieejet virksomhed med to savværker i Blekinge. Virksomheden vil gerne ind på det danske marked. Og BC, som er en arbejdsom ung mand, får hurtigt ansvaret for forretningen. BC er trælastudlært i Skagen, handelsuddannet fra Niels Brock, og han har flere års erfaring fra savværker i Sverige, Finland og USA. Han forstår sig på købmandskab, og i 1960 udvider han forretningen ved at etablere kulgrossisten Scandinova. BC ser nye muligheder ude i verden, og han besøger den brasilianske eksportorganisation. Umiddelbart efter besøget bliver Scandinova agent for det populære Paranapine, og en vækstrejse begynder. 12 år senere kommer den første trælast til. BC køber trælasten Johan Jakob Fogtmann i Åbenrå, og handlen lukkes med et godt gammeldags håndtryk, for hos os er en aftale en aftale. I starten af 90'erne er der opkøbt så mange trælaster, at det er tid til at finde et navn, der kan samle hele kæden. BC udskriver en navnekonkurrence blandt medarbejderne, og der kommer mange fantasifulde forslag. Han går efter et navn, der afspejler den troværdighed og seriøsitet, der kendetegner firmaet. Så kædens navn bliver Bygma, en sammentrækning af ordet byggematerialer. Året efter starter BC's mellemste barn, Peter Christiansen, som økonomichef i koncernen. I 1998 opkøber Bygma en svensk trælasthandel i nærheden af Stockholm. 46 år efter etableringen knyttes der igen stærke bånd til Sverige. Peter Christiansen bliver koncernchef i 2006 og har lige siden stået i spidsen for Bygma. I 2008 etablerer Bygma sig på Færøerne ved købet af Balslev Tømmerhandel og Byggemarked, den største aktør på markedet. I 2011 kommer Húsasmiðjan til. Kæden er med sine 17 afdelinger det største på Island. Bygma-gruppen er nu repræsenteret i Sverige, Island, Grønland, på Færøerne og i Danmark. Værdierne, troværdighed og købmandskab, der har været med til at skabe Bygma, suppleres nu af begreberne nytænkende og holdspiller. Der er ikke ret mange ting i den her verden, du kan gøre på egen hånd. Og i Bygma har vi altid gjort en dyd ud af at få de rigtige folk på de rigtige poster. Alle vi i Bygma kender værdien i at spille som et hold. Det samme gælder nytænkning. Når verden har brug for bæredygtige løsninger, er vi klar. Og når kunderne skal arbejde effektivt, udvikler vi løsninger, der hjælper dem i hverdagen. Selvom vi lever i en turbulent og uforudsigelig verden, er vi stadig en familieejet virksomhed. Og i dag er vi den største danskejede leverandør til byggeriet. Vi er 2.600 medarbejdere i Norden, og vores omsætning har rundet 10 milliarder. Fordi høje ambitioner og hårdt arbejde skaber store resultater. Vi har været her siden 1952. Vi er her også i morgen.